Hej folkens, jeg har tænkt mig at livestream i aften, sådan cirka 19.30, måske lidt før, måske lidt senere, who knows. Jeg er ikke helt sikker på, hvad det bliver i aften, for jeg er ikke helt sikker på, om mit LOL-team de er klar i aften. Hvis de er, så bliver det LOL, hvis ikke, så bliver det et eller andet. Tak for på et eller andet i hvert fald, og I skal være mere end velkommen til at kigge med, og jeg vil håbe at se så mange som overhovedet muligt. Ja, det kunne være dejligt. Men I skal i hvert fald kigge ind. Der er link i beskrivelsen. Bare klik på det, så er I faktisk derinde. Hvis I ikke allerede har oprettet en bruger inde på Twitch, så tager det 4 minutter. Eller det gør det ikke engang. Det tager 4 sekunder. Det ved alle dem, der sidder og troller tit. De har styr på det. De kan i hvert fald nå at lave 10 accounts på en aften. Men tusind tak, fordi I gør så med på den. Ses!